Det er jo svært at sige efter en lang pause. Jeg tror, at pausen har gjort os godt. Vi har fået trænet mod en masse andre klubber og fået bygget noget fysik på. Men selvfølgelig har vi også været ramt lidt af noget småskavanker og skader, og vi har mistet Nina. Så det er jo, der er mange spørgsmål til kampen på lørdag, men jeg ved også bare pokalkampe, der kan alting ske. Ja, netop den her pokalstemning, der bliver til så et Final Four-stævne. Hvad ser du mest frem til, hvis så et Final Four her? Jamen, det er det, man spiller håndbold for. Det er semifinaler og finaler. Det er lugten af savsmuld. Det bliver bare super fedt. Der er altid god stemning nede i Esbjerg, og der bliver bare sådan en helt anden stævne. Ligesom måske dengang, man var lille og gik til de der vigtige stævner. Og sidste gang, vi spillede Final Four i Randers, der kom vi også som underdogs og tog en pokaltitel. Så jeg har en god mavefornemmelse. Så det er en Camilla Dalby i stor form, der går ind til Final Four nu? Det håber jeg bestemt. Jeg glæder mig for rigtig meget.